One small step for man, but a giant leap for Sebastian Nordlund Nissen. Nu skal jeg til at gå på universitet nu. Fuck. Jeg har altså sådan kommet som en guldfisk, og så har jeg valgt en studie, hvor jeg bare skal huske alting i hovedet. Min hjerne er fuldstændig brændt sammen. Hvad med at se på det som noget, der skal overstås? Nu kan jeg tage en bachelor i noget. Det lyder så voksen, det lyder så vanvittigt. Det er måske nu, vi har den bedste tid af vores liv. Jeg glæder mig så meget til de næste 3 år.